Måling af gammastrålings halveringstykkelse over for bly med timer 2052. Her er opstillingen. Når vi udfører forsøget, så gør vi det ved at måle først kilden uden noget, og så sætter vi forskellige lag af blyplader foran kilden og ser, hvordan strålingen aftager. Man vil typisk måle over intervaller af 60 sekunder. Jeg tænder for min måler. Læg mærke til, at jeg har sat den ind i input A med her med mit jackstick. Nu skal jeg så have den til at måle i 60 sekunder. Jeg tager select, og jeg klikker, indtil den går ned på count. Nu står den på count, så fortsætter jeg med select, indtil der står 60 sekunder. Og nu er den klar. Når jeg trykker start, så tæller den i 60 sekunder, og når den er færdig med at tælle, så stopper tælletallet, og jeg kan så sætte en ny plade på og starte forfra en gang til. Nu vil jeg lige demonstrere det med 10 sekunders intervaller. Jeg vælger count og 10 sekunder. Jeg trykker start, og nu tæller den i 10 sekunder. Når den har talt 10 sekunder, skriver jeg data ned, det vil være det her 74. Jeg vil så sætte en ny plade på og lave en ny måling. Det gør jeg så ved at først at trykke select en gang, og så trykke start stop en gang, og så måler den i et nyt interval. Og sådan bliver man ved, hver gang man sætter en blyplade på.